Jeg går lige til en indgang her, og så kan vi gå op ad strædet og stoppe et par gange og synge. Ja. Ja, klimabevægelsen. Det er sådan en nyeste bevægelse. Ja, som er stedet for 3 uger siden, faktisk. Ja. Folk vil have sådan en seriøs klimapolitik, der er baseret på videnskab og sådan noget udvandet politiske kompromisser, der ikke duer. Og byen symboliserer Danmarks klima i våder. Det kommer der med. Der er mange, der tror, at på grund af globale opvarmning, at Danmark bliver sådan en fredeparadis med astre. Og redde sig hele tiden, fordi det var varmt, men sådan bliver det slet ikke i Danmark. Det er bare våd, og hele tiden kommer der flere uvær og storm osv. Så det bliver slet ikke gældt for nogen. Det er ikke Danmark. Så problemet er ikke på nogen politisk. Det er ikke teknisk. Alle teknologien findes nu. Den er implementeret, og det er den politiske vilje, der mangler. Det hedder løbesæde eller dansk? Climate change politics. And well, of course it's Danish, but I hope you agree. Og derfor synes jeg, det er fantastisk, at der ud af ingenting nærmest her inden for den sidste måneds tid er opstået en ny bevægelse, der kalder sig klimabevægelsen, og I har måske set den gå med os rundt omkring på Kongens Nytorv. Det er det sidste skud på stammen, og derfor skal de have det sidste ord i dag. Velkommen til Klimaet.